Jeg har valgt at bo med en rumbo, fordi at jeg bedst kan lide at have folk omkring mig altid. Jeg er ikke så god til at være alene. Jeg synes, det er kedeligt. Så jeg synes, det er rart at have en at snakke med altid, hvis man lige har brug for det. Og hvis jeg har lyst til at være alene, så kan jeg bare gå ind til mig selv og lukke døren, og så respekterer man også det. Og ellers synes jeg, det er rart at kan have en, man kan lave mad sammen med og se film med. Og altid lige have en, hvis man er ked af det, eller glad eller har brug for at være sammen med andre. Nu læser vi også på samme studie. Så hvis vi skal lave lektier, eller hvis man har spørgsmål til pensum, så kan man altid lige spare med hinanden på den måde også. Jeg synes, det er rart altid lige at have en ved hånden.